Festival starten her, det er Rolf Jacobsen fra Haderslev og BMX Stars Racing Team. Vi har også men i front er det en flyvende Rolf Jacobsen fra Haderslev BMX Stars Racing Team. Men lige efter ham har vi Kristoffer Jacobsen fra Skanderborg Team Ophelia. På tredje plads er det Niels Christian Østerby fra Kalundborg og Falkner BMX. Og så er med på